Hej med jer. Velkommen til Holmegård. Jeg hedder Benny Hammer, og jeg er selvstændig planteskolegartner. Og jeg driver her en planteskole, der hedder Skovplanteskolen Holmegård, hvor vi producerer 1,5 million skovtræer om året. Jeg har valgt at blive planteskolegartner. Det var beslutningen, jeg tog tilbage i 1980. Da jeg var 20 år gammel, og så da jeg fandt ud af, at jeg gerne vil være selvstændig, så tænkte jeg, at jeg ved nok for lidt om og regnskaber og sådan noget, hvordan man skal tage sådan en stor butik, så tog jeg lige en ekstra uddannelse, så jeg læste noget i en makronom, også for at lære noget omkring, hvordan man skulle være en rigtig god sælger. Det er ikke altså nok bare at være god til at lave planter, fordi man er dygtig gartner. Man skal også kunne finde ud af at sælge dem. Det er faktisk meget, meget vigtigt, at man kommer i kontakt med nogle kunder på sin varesold. Det der med økonomien, om det går godt, det er sådan lidt op og ned. Nogle gange så går det godt, og nogle gange så går det mindre godt. Det svinger altså lidt. Og det er noget med, hvor heldige vi er, hvor mange kunder vi kan få fat i, og om vi har lyst til at købe nogle af vores gode planter. Så generelt så går det godt. Altså det at være selvstændig, det er faktisk rigtig fedt i nogle situationer, fordi man bestemmer jo selv, hvornår man møder på arbejde, og hvornår man går hjem igen. Men hvis man tror, det så er ens betydende med, at man så går altså tidligere hjem selv, og møder sent, så er det ikke altid sådan, det er. Fordi man kan godt indimellem have nogle rigtig lange aftaler, fordi man har nogle folk ansat, som jeg har til at hjælpe mig, så arbejder de 37 timer om ugen. Og hvis ikke det er nok, så er det en gang imellem, så må næste selv tage nogle næste timer, hvis der er det for det. Vi laver mange forskellige slags træer og buske. Og hvis jeg skulle nævne nogle af dem, så kunne jeg sige bøg, som det vi sidder med her. Og dem laver vi rigtig mange af. Og bøg kan man bruge til mange ting. Man kan bruge det som et skovtræ, man kan også bruge det som en hæk. Så det er i hvert fald to af de anvendelsesmuligheder, der findes for bøg. Og baggrunden for det, de her forskellige slags planter, vi arbejder med, det er egentlig, at dengang jeg for mange, mange år siden, der i 1980, gik i lære som gartner, så startede jeg med at arbejde med træfrø. Så det vil sige, alle de planter, vi laver her, er lavet ud fra frø, og det synes jeg var rigtig spændende, og det synes jeg egentlig stadigvæk, det er. Det er også fordi, det er det, der er brug for hos vores kunder, som er især er skovkunder. Jamen, de skal selvfølgelig have træer, der passer til at vokse ude i en skov. Tidt og ofte så bliver jeg spurgt, om det er et hårdt job at være planteskolegartner. Det synes jeg faktisk ikke, det er. Fordi nogle af de der ting, som man kan sige, der kan være hårdt ved det arbejde her, så har man nogle maskiner, som vi kan bruge til at hjælpe os med at løse de opgaver. Så jeg synes ikke, det er så hårdt. Så jeg arbejder med det her job i næsten 15 år som selvstændig, og det har jeg egentlig tænkt mig at blive ved med, indtil jeg skal pensioneres en gang om mange, mange år. Jamen, hej med jer. Jeg smutter nu. Arbejde, det kalder. Hej, hej.